Beirut og lavede et kunstprojekt, hvor jeg lavede fuglehuse. Og der tænkte jeg, at det var lidt ærgerligt, at alle os kunstnere, vi boede på hver vores fine hotelværelse, tre forskellige steder i byen. Og der tænker jeg, at det kunne være sjovt at lave et kunstprojekt, hvor man lavede et hotel, som alle kunstnerne kunne bo sammen på. Og jeg arbejder altid med skrald, så jeg tænker, at jeg bygger et affaldshotel. Vi bygger fire af altså sådan nogle store telte, hvor det ene bliver restaurant, og så bliver der et til, til workshop med tunge materialer, og til workshop med lette materialer, og workshop sådan mere for børn, så sådan saks og limstik og sådan. Og nu er det så blevet til det projekt, jeg laver på Utopia, som der hedder Remake Utopia. En af de ting, som vi skal have nede på til vores hotelprojekt, det er alle de her møbler, vi har lavet. Du kan se, Sila står herude og er ved at lave en sofa, der er nogle flere dernede. De er alle sammen lavet ud af krydsfinerstumper og brædestumper, og de er designet sådan, at de er så lette som muligt at lave. Så for eksempel så er sædet i halv længde af, hvad ryglænet er, minus de 3 mm, som klingen i saven skærer af, sådan så at man først kan lave alle de lange stykker, og så når man ikke skal bruge flere lange stykker, kan man skære dem over midt på, og så har man 2 stykker, og så har man 0 spil. Jeg har valgt at tolke ordene Occupy og Utopia som Occupy midt inde i en by, og Utopia som mit svar på fremtidens drømmeby. Og min fremtidens drømmeby er en, hvor at man bruger alle de ressourcer, der er tilgængeligt, og sørger for, at der er så lidt spild som muligt. Her har vi taget en masse dunke med. Det er tanken, at de skal blive til sådan en lyskæde, der skal hænge hele vejen rundt imellem træerne med lamper indeni. Så er der alt det her plastik, vi har taget. Det er fra alle fra fadelsanlæggene på Roskilde Festival, hvor der er løbet fadel igen. Dem har vi lavet en kæmpe stor lyskrone af, som at der skal hænge nede ved vores projekt. Vi vil gerne have, at man kan se, at det er affald, men at affaldet er bearbejdet på en sjov måde, så man kan se, at man godt kan gøre det lidt flot, men man skal stadig kunne se, at det er det materiale, vi har brugt. Jeg håber, at folk kommer til at tage godt imod projektet, og at det vil komme til at sætte aftryk på de folk, som at der er en del af projektet, og at der er nogen igennem et kamera og en avis og noget, der kommer til at høre om det, sådan så at der er flere, der kan se, hvor fantastisk dejligt det er, at man kan sidde i sin egen stol, man har bygget et bræt, man har fundet i en container, og spise noget mad, man har fundet i en anden container, samtidig med at man sidder i stolen.